vi er i gang med en jobsamtale. Vi får snart nogle gæster. Ja, det er Poul og Lisette. ja. Kom bare ind, Poul og Lisette. Halløj. Hej. Anne-Margrethe. Velkommen. Anne-Margrethe. Hej. Hej. Lad os se, hvad fede du vil. Ja. Kom over her. Vil I have en te? Okay, det må du bare bruge. Ja. Vil I have en kop te eller noget? Ja, det kunne da godt være. Der er dummer herinde. Jeg smider lige fra den. Jeg smider ikke hatten. Stod du det? Nej, det gør ikke noget. Det gør ikke noget med det. Nå, skal du have en Kleenex? Nej, have nogle Pauls. Nå. Jeg har hørt, at I vil starte en forretning. Ja, det er fuldstændig korrekt. Hvad vil I gerne have? Vi kunne godt tænke os en potte på plader. Ja. Altså potter på plader, eller hvad? Nej, en potte på plade. Ja. Altså, En potte på plade. vi tænker simpelthen, at vi kører rundt med en ordentlig potte. På en bil. Og det bare er En ordentlig plade. på det. En plade. Er det skal leve af? Altså, det er grøntsager. Ligger nede i potten. Okay. Den kan være så pjert for en tiger. Okay. Så kommer man simpelthen forbi, så siger man, hallo, det er pottepigerne. Og så er der en plade med en potte, hvor der er ting for potter. Ja. Det er jo simpelthen det, ikke? Er det hver ting? Er det jeres idé? Altså, man kan få lige fra gummibrødder til aprikoser på en tiger. Ja, men så er det jo ikke her, I skal komme. Det er simpelthen... Det er jo ikke en jobsamtale. Det er jo en jobsamtale. Hør her, Vi hør skal her, hør her, ansætte hør i her. vores firma. Som har Som har andre potte lager. Ja, men ideen er simpelthen, at vi kan ikke finde nogen, der handler med nogen former for potter. Nå, I vil gerne købe nogle. Så vi tænkte, nej, tænkte, at vi selv kunne simpelthen lave en potte. Jeg har det, darling. Vi skaffer os nogle potter med haskærer i. Det er det, vi gør. Jeg har faktisk haskærer ude i vores skuffe. Ude i skuret. Skuffe. Ja. Skuret? Ja. Hans og Lisette. Per. Poul. Hans. Poul Og Lisette. Altså, jeg synes, det er en super smart idé. Ja. Den kunne være så nymoderne, men det er ikke på vores baggrund. For Ja, nu finde nogle indvandrere. Nu må vi har gået rundt og spurgt, om man kunne få en potte. Det kunne man fandme ikke. Du kan godt få en potte, men du kan ikke blive ansat. Vi vil gerne have et pottepære. Prøv at høre her. Vi vil bare spørge, og vi må få en bil, så vi kan tjene nogle penge og køre rundt med en potte. Så vi forstår det. Vi kan ikke være med i jeres firma. Have en stor potte med grøntsager. Ja. Lisette, sæt dig ned. Lisette. Man kan ikke se dig, Lisette. Sæt dig ned. Lisette. Ja. Det er mit navn. Vil du have en potte? Den var god, skat. Lisette og Poul. Det er et andet. Vi vil købe en bil. Det er bilaftale.